er ikke lang tid til Danmarks største awardshow for journalist, fotograf, kreative og kommunikationsstuderende. Men først og fremmest, du skal indstille dem, vi skal hædre i de 4 kategorier. Priserne gives til studerende, der har gjort en ekstra indsats. Eller til de dovne og utroligt talentfulde. Til kommunikatøren, der kan få os til at mene det ene, gøre noget andet og købe den tredje vare fra højre. Og sikkert også skrive den her speak langt bedre. Til designeren med hornbriller og Mac, der kreerede den skarpeste identitet eller mest vidunderlige plakat og gjorde verden til et smukkere sted. Til fotografen, der med film eller foto gik 4 skridt tættere på virkeligheden, og i det øjeblik indkapslede alt fra #glæde til #sorg. Til journalisten, der har gået en ekstra mil for den gode historie, som rører vores hjerter eller afslører bagmanden. Selvhøjtidelige røvhuller. Til dem, der skal hyldes med farver, glimmer, fest og tårnhøje piedestaler af sine medstuderende. Indstil hinanden nu, venner. I fortjener det. Vi ses til Kravling 2015.